Господи, да.
Prøv lige at gå tilbage på det heat før. Jon, han har ikke kørt 16-7. Prøv lige at gå tilbage på det heat før. Jon, han har ikke kørt 16-7. Det var Jesper Madsen, der kørte 16-7 i 12'eren. Prøv lige at gå tilbage på det heat, vi kørte før. Jeg tror ikke på, at han har kørt 16-7. Ja, det var 12'eren. Det var 12'eren, Jesper Madsen. Han kørte 17-5. Ja, okay. Fordi jeg har virkelig presset citronen nu. Jeg tænker også, du plejer at være, altså Jon plejer ikke at være så hurtig, sådan set. Nej. Og det er han heller ikke. Nej. Tænk her, Jon, hey, vi skal lige have det på skærmen her. Vi skal lige have det på skærmen her. Du skal lige klæde det ud, hvor siger han ikke plejer at være hurtigere end dig. Nej, ja, men du kan lige se her. 16-9. Så prøv lige at gå hen på, hvad det var, Jon rigtig kørte i den, og ikke det der 16-7 der, han sagde. Sådan var det. Åh! Kart 6. Bedste tid. 17-5. Øv, Jon. Du hørte det her først.